Kontrol! Skaffer mere hold! Politi! Kontrol! Skaffer mere hold! De studerende på politiskolen er i dag taget til øvelse med Midt- og Vestsjællands politi. Her skal de fungere som statister, så politikredsen kan øve sit beredskab. Nu kan de ligesom få en fornemmelse af, hvor stort kan et indsatsområde være, hvor mange styrker bruger vi til de ting, som nu skal bruges. Der er jo hjemmeværn, og der er redningsberedskab, og der er en masse beredskabsplaner for, hvad gør vi i sådan en situation. Kom så, Johnny! Kom så, Johnny! Den er meget grim, den der. Udover den store iscenesatte demonstration, består øvelsen også af et voldsomt færdselsuheld, hvor en tankvogn er braget sammen med en personbil. Vi har et kæmpe stort færdselsuheld, hvor der også er kemikalieudslip og sådan nogle ting. Samtidig er Mette ved at gøre sig klar til at spille en bevæbnet person, der skal angribe politiet. Jamen, jeg er i gang med at få et skudhul i leveren. Fordi jeg skal ind og skyde sig om lidt. Og så er de lige i gang med at smække mig op til det, sådan så at dem, der har været inde og skyde mig, de sådan også får en realistisk oplevelse af, at jeg er blevet skudt og skal gøre noget i forhold til det bagefter. Hun går lige dække de blå mærker dernede. Jeg ved nu, men jeg går ud fra, at det, når man sådan i tryk pumper på sprøjten, så kommer der en pulserende blødning nede fra benet. Ved færdselsuheldet er Ivan instrueret i at spille chokeret vidne til ulykken. Jeg tror ikke, de har styr på det her, mand. I kan ikke bare smide ham for helvede! I kan ikke bare lade ham ligge her! Prøv nu at se en gang. Der er nogen, der er i gang med i førstehjælp, ikke også? Ja, de er altså ikke særlig gode til. Og så ham der chaufføren, ham skal jeg nok også have styr på, ikke? Jeg tror som dansk borger, som er vokset op med at være kritisk over for autoriteter. Og det får man i hvert fald udlevet i sådan en øvelse her, hvor man bare får til opgave. Nu skal I bare være irriterende. Jamen, det kan vi godt finde ud af. Det er nemt. Hvad er der sket med ham? Ja, det er stille og roligt. Det er langsomt på vej, ikke også? Ja, det var jo bare hørt i de sidste kvarter nu, altså. Men jeg skal lige... Jeg hjælper brandmanden her, jo. Du er en brandmand, han skal lige klare sit arbejde, ikke også? Jeg skulle bare være mega nederen, og det synes jeg lykkes fint nok på mig. Trækker han stadig vejret? Jeg bliver nødt til at tjekke, om han stadig trækker vejret. Jeg vil bare lige kigge på ham. Jeg vil bare lige kigge på ham. Jeg vil bare lige kigge på ham lidt. Lige med, ikke også? Jeg er ikke chokeret, jeg er fucking bare vred, mand. Jeg tror, jeg vil tænke mere over som betjent, at hjælpe brandmændene med at få arbejdsro. At hjælpe dem, der skal rydde op og isolere ulykken og danne den sikre zone for dem, som vi har brug for. Hvis du rykker frem til fods, så bare ryk på dem, så er vi ude omkring bilerne ude, så vi er ude i terræn. Mette er nu klar i sin rolle som psykotisk og voldelig. Hun skal angribe politiet, mens de er i gang med at øve en gidselsituation. Ja, det virker sådan lidt mod 10 store, stærke mænd, og så en lille mig med en skov. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Yes. Læg stille! Der var ingenting, de skød mig lige med det samme. Der var ikke nogen betænkningstid overhovedet. Der var bare kontant afregning der. Hvor har du den? I maven. Og låret. Så snart Mette er blevet pacificeret, skal politifolkene give hende førstehjælp. Så jeg tror, hele sådan skuespillet, man laver hertil, og sådan, det er fordi, man lever sig så meget ind i rollen, og vil også gerne give dem den bedste oplevelse, og derfor så er man nødt til at spille med. Lytter du? Ambulancen kommer, så kommer du ud på den, og så kommer du ind på hospitalet. Ja. Hvad bliver vi med af? Er du her stadigvæk? Hey. Frederik, prøv at kigge på mig. Den ene af de her indsatsmænd kommer med kommentaren. Det er altså for vildt, det der. Sådan nogle øjne, der ser vi ellers kun hos narkomaner, hvor man lige tænker, okay, det er måske ikke lige den bedste kommentar på med på vej. Hallo. Sådan. Slap af. Kommer nok ikke helt frem til virkeligheden, men vi kommer rigtig, rigtig tæt på. Skudsår, større blødning samt bleg, kold og svødende. Ja. Det giver også bare sådan en lille kick, synes jeg, et eller andet sted, at mærke den der intensitet, der er omkring hele øvelsen og omkring folk, og den måde, de arbejder sammen på, og også det samarbejde, man ser mellem redderne og indsatsstyrken. Så det er bare vildt, og jeg tror, at det er endnu vildere, når man kommer ud og oplever det ude i den virkelige verden.